go, Oli. Come on!
στο στήλα, βέντε! Oh,
What is it?
pilas. Uli, toll wohl! Musst du sie näher? In Position, Anne! In Position, Anne! Wally! Thank you.
God bevægelse. Du er defensiv, Marker er offensiv. Sådan! Løb dig, Marker, du får tæt på. Marker, hele tiden tørre på at være afstand. Og stræber. Kom forfra, Marker, kom! Marker! Marker! Værsgo, værsgo, Marker! Yeah! Make that!
Thank you.